Ja, den er så i gang. Ja, det ved jeg godt. Ja, mig og Mads, vi så i København sammen med en masse andre. Det er for meget ud af. Hvad skal vi til nu? Hvor er den, Malenborg. Ja, præcis. Og det regner! Det regner. Mega, men det kan jeg også se på den trøje. Snakker du om? Men jeg kan se på min. Eller Kaspers. Men hvad skal vi nu? Vi skal over den kirke derovre. Hvad sind? Ja. Så man kan ikke komme derind, fordi vi kommer for sent sted, så nu er det lukket. Det ved jeg ikke. Peter, hvad er klokken? Der er en lykker bag mig. Peter, hvad er klokken? Hvor længe skal stå der? 4:45 er klokken. Men det må så være vores nye serie. Ja, og det filmer også over ved en kirke der. Okay. Men ja, det var så første dag der. Og så kommer der en anden dag, og en tredje dag, og så en fjerde dag, tror jeg. Hjemrejsen. Vi ses senere, YouTube. Det er stadigvæk dag 1. Ja. Det er stadig dag 1. Og det er en fin kirke. Hvor står... Hvad? Herrens ord, hvad var det nu? Det var venlige. Det er venlige, ja. Herrens ord bliver venlige. Vi kan ikke komme derind. Ja, det er stadig 4 klokken 5. Lidt over 5 minutter tilbage nu. Men jeg er udækker. Men ja. Kommer en masse folk cykle. Mange folk kommer der cyklende. Måske det er ikke så smart, at vi går over på vejen. Det er ikke, hvad vi skal se næste gang. Hej! Jeg er sådan til at sætte lys på. Ham der vores mic må se der, han er Nikolaj, det var denne uges roommate. Det er dagens roommate. Det der, det er så Mads. Ja. Hvad? Er det ikke Mads? Han sidder lige og spiser nogle popcorn. Fede svin. Du skulle sælge popcorn. Er det Mads ham der? Shit! Hvad smadrer du? Jeg tabte sådan en fjernbetjening. Nej, kom væk! Hvad fanden det var? Ikke nu! Det er så Kasper! Jeg ved ikke om han vil være med, men nødt for sent. Hvad fanden laver han? 5 minutter, den gjorde der. Nå. Der kommer nok den her video, der kommer på begge vores kanaler. Ja, altså det er jo sådan en video her, der kommer ud på de forskellige kanaler, ja. Både min kanaler og Mads' kanaler. Ja, det er så Kasper, I kan se det over igen. Og Mads og... Der kommer også billeder på tingene. Så er vi kommet hjem, og der kommer nogle billeder og sådan lidt. Det kan godt komme her. Ja, det kommer til sidst. Men ja. Vi ses senere. Ja, vi ses. Det er